Her har jeg et helt almindeligt spil kort. Tager vi ud sådan her. Så tager vi det et kort, øverste kort her. Så tager vi sådan her. Og så kan vi så lave sådan en bølge. Så tager vi lige. Og nu vil jeg godt vise, hvordan man gør. Man starter, når du vil prøve at lære det, så skal du tage sådan og gøre det langsomt sådan her. Sådan ret langsomt, fordi så bliver det sådan nogenlunde fint. Tager du det øverste kort, stikker du det lige så forsigtigt ind, og sørger for, at den her rammer cirka i midten. Vipper du op, når de står sådan meget skråt, tager du det over i den anden hånd, så skal du så bare køre frem og tilbage. Så for at opgradere lidt, kan man lige gøre sådan, så de stikker ud på denne måde. Så tager man det kort her, griber der, og så er det færdigt.